Så er TV Storebælt kommet til Comway Klarskov i forbindelse med et Sankt Hans arrangement, der skal være her den 23. juni. I den forbindelse har vi en konkurrence om et gavekort for 2 personer til et grillbuffet og koncert med Søren Poppe. Hvis du vil deltage i konkurrencen, skal du gå ind på TV Storebælts Facebook-side og skrive, hvem du kunne tænke dig at tage med. Og skulle du være så uheldig ikke at vinde, kan du gå ind på Comway Klarskov hjemmeside og købe en billet der. Vinderen af konkurrencen får direkte besked. Det var Jakob Neumann, TV Storebælt.